Der er ikke særlig mange, der ved det, men du bliver faktisk glad af at græde. Det er rigtig provokerende, fordi vi har lært, at vi ikke skal pylre, vi ikke skal tude, og vi skal tage os sammen. Men det, der er i det, når du græder, så sker der faktisk tre fantastiske ting. Tre ting, som er rigtig, rigtig gode for dig. For det første, når du græder, så er du ked af det. At være ked af det er en følelse, og du er ked af et eller andet. Så når du græder, så er der et eller andet i dit liv, du skal tage dig af. Hvis du kender mig, så ved du, at jeg altid plejer at sige, at dine følelser er dine aller vigtigste venner. Det er dine guidelines, det er dem, der viser dig, hvordan du har det, og hvordan du har det med det, du omgiver dig med, og de valg, du har truffet. Så hvis du græder, så er det jo et signal til dig, fra dig, altså dine følelser fortæller dig, at der er et eller andet, du skal tage dig af. Nummer to ting, der er rigtig godt ved at græde, det er, at når du græder, så er der faktisk en stressreducerende hormon i dine tårer, som gør, at du faktisk får det bedre. Så når du græder, så renser du ud. Når du græder, så sker der noget kemisk med dig. Der sker en kemisk reaktion, og det er helt naturligt, og det er sundt, og det er godt, og det må vi gerne. Og for det tredje, så ved jeg ikke, om du virkelig har prøvet at give efter for at græde. Sådan virkelig græde igennem, og bagefter sådan få den der følelse af, og så bare sidde der og kan mærke, nu forsvinder tågen, og nu forsvinder den her store mørke sky, og nu kan jeg faktisk lige pludselig se helt klare, som om ruden lige er blevet pudset. Så derfor plejer jeg altid at sige, at du bliver glad af at græde, fordi når du græder, så sker der faktisk noget rigtig sundt med dig. Desværre så oplever jeg rigtig mange kvinder herinde i mit terapirum, der tager sig sammen og undskylder, når de begynder at græde og siger, nu skal jeg lige holde op igen, og hvor jeg altid går ind i en snak med dem omkring, hvorfor de ikke græder. Og lær dem de her tre ting i forhold til tårerne, fordi tårerne er dine dråber af guld, og tag nu og sæt pris på dem. En sidste ting, jeg vil fortælle dig her, er, at det er faktisk rigtig, rigtig vigtigt, at du lærer at græde alene. Fordi når vi græder sammen med andre, så sker der lynhurtigt det, at andre rigtig gerne vil hjælpe dig ud af din kederlighed. Nå, det skal du ikke være ked af, eller det kan jeg godt forstå. Det er også nok rigtig hårdt for dig, eller rigtig træls. Så det er rigtig skønt og omsorgsfyldt og kærligt og alt muligt andet. Problemet er bare, at du ikke lærer noget her. Så prøv at øve dig i at græde alene, og prøv at gå igennem de her tre trin og tænk, hvad er det, de her tårer vil vise mig? Mærk, at det faktisk reducerer din stress, og så prøv at komme så langt igennem dine tårer, at du bagefter får den her følelse af lettelse. Den der, som du skal spise et eller andet mærkeligt drug for at få, fordi det er en kemisk reaktion inde i kroppen, som kommer, når du har tilladt dig at græde igennem. Når andre de vil hjælpe dig ud af dine tårer, så får du ikke den gave. Så husk, dine tårer er dråber af guld. Græd, når du kan mærke, at du har lyst og behov for at græde. At græde er lige så naturligt som at grine. Vi har bare lært, at vi skal undertrykke det. Så rigtig god fornøjelse med dine tårer.